Hej derude, jeg hedder Lasse Aagaard, og jeg er underviser og undervisningskoordinator på årets Nibitu Sommermusikskole. Jeg håber, det bliver en lille smule mere sommer, end det er lige nu her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det står ned uden for mit vindue. Det er ikke så relevant lige nu. Hvad der er relevant er at sige, at det er mig, der kommer til at skulle undervise i forskellige ting. Blandt andet guitar og klaver og samspil og kor. Og derudover så kommer jeg også til at skulle løbe lidt frem og tilbage sammen med Maria og sørge for, at der er hånd i hanke med alting. Til dagligt der er jeg musiker. Jeg skriver og spiller en masse. Jeg har et band, der hedder Den Fjerde Væg, som jeg går vældig meget op i, og som jeg skriver til. Og derudover så bruger jeg rigtig meget tid på at undervise børn og unge og voksne i klaver og kor. Og jeg tror noget af det, som jeg glæder mig allermest til ved at skulle til Grønland og til op og undervise, er den her lejlighed, som jeg altid får, når jeg underviser. Den her lejlighed til at komme tilbage til nogle af de ting, jeg synes var allersjovest, da jeg selv gik i gang med at spille musik. Og som jeg faktisk, som stadigvæk er det, der driver mig. Det er ikke nødvendigvis altid sådan noget med at skulle lære noder og en masse teori og lære, hvad der er rigtigt og forkert. Men faktisk et helt andet sted, nemlig at bruge ørerne og at bruge hjertet, når man skal lære musik. At slå ørerne ud og ligesom komme i kontakt med sådan en verden af musik, som er omkring en, som er meget, meget større end det, man kan se, fordi at det er netop noget, der skal høres og som skal fornemmes. Det glæder mig sindssygt meget til at få lov til at give videre og til at sætte i gang sammen med alle jer derude. Og jeg håber, at I er lige så meget med på vejen på lejen, som jeg er. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se jer alle sammen. Hej.